Hej guys! Jeg har lavet en PowerPoint om færdselstavler, og her kan I se mine formål, og så har jeg også skrevet læringsmål, og formålet er at give et hurtigt overblik over de 6 tavletyper, som der findes ude i trafikken. Så har jeg skrevet 2 læringsmål, og det er, at eleven kan genkende tavletyper ud fra deres farve og deres form, og at eleven kan forklare betydningen og nævne relevante eksempler. Så kan vi lige gå videre til en af de første tavler, vi har ude i trafikken. Og det er advarselstavler. Dem har I nok set meget af ude i trafikken. Deres form de er altid røde, og de er typisk trekantede. I kan selvfølgelig godt se, at der er nogle enkelte, som ikke er. Og de betyder, at der er noget fare forud. Så den advares allerede. Og nogle eksempler vi har, skarp kurve, farligt vejkryds, så har vi bump, og så har vi fodgængerfelt for eksempel. Så kommer vi til det næste, og det er bipligtstavler. Deres form det kan være omvendt trekant, typisk rødkant, men selvfølgelig der er også nogle andre, som I kan se. Men alle de her er vores bipligtstavler, vi kan finde ud i trafikken. Og deres betydning er, at vi skal holde tilbage. Og i nogle tilfælde betyder det, at vi skal standse helt op. Nogle eksempler kan være ubetinget vigepligt og højere vigepligt, som vi har. Så kommer vi til forbudstavler. Og deres form den er rund, og typisk er der rød kant. I kan godt se, at der er nogen, som ikke har den røde kant. Og det er dem, der ophører. Og forbudstavler, det giver lidt sig selv i navnet, det er noget, der er forbudt. Så hvis du ser den tavle, og der er en tegning eller noget, så betyder det, vi må ikke gøre det. Eller vi må ikke køre derind, hvis vi har den type motorkøretøj for eksempel. Nogle eksempler kan være indkørsel forbudt, højresving forbudt, overhaling forbudt for eksempel. Så går vi videre til vores næste tavle. Det er påbudstavler. Men påbudstavler, de er typisk altid runde, og de er blå, som I kan se her på det her. Det er alle de tavler, vi har. Og det betyder noget, man skal følge. Så det er ikke noget, du måske skal, men du skal følge de her påbuds. Og nogle eksempler, vi har, det kan være påbudt kørselsretning og cykelsti for eksempel. Så kan vi gå videre til det næste. Så har vi noget, der hedder oplysningstavler. Og det er jo for, at vi skal kunne vide, hvor vi skal hen, og vejen skal oplyses, om det er ensrettet, om det er for biler, om hvor meget vi må køre og dit og dat. Deres form er typisk firkantet, og den er ofte blå. Og det betyder, at den skal give os information om forhold og faciliteter. Og nogle eksempler kan være motorvej, parkering og blindvej. Dem møder vi meget af ude i trafikken. Så har vi vejvisningstavler. Og deres form er typisk firkant. Det kan være i forskellige farver. I har nok set blå, grønne motorveje og andre farver. Og det betyder bare, at den viser os ruter, retninger og steder. Nogle eksempler for det kunne være byvejvisning eller motorvej for eksempel. Ud af denne her video, vi har lavet, så havde vi nogle læringsmål, og jeg håber, at I kunne følge med, og I kunne lære lidt af videoen, og I kunne se, hvad det betød. Så jeg håber, at I er grøn her, og I har kunne lært noget, og I har forstået bare de forskellige typer og tavler, vi møder ude i trafikken. Og man kan også huske dem lidt, hvis man kan huske deres form eller farve for eksempel. Og bare hvad de nogenlunde betyder. Så ved man, hvis man ser en blå tavle, jamen det er noget, jeg skal følge for eksempel. Så ja, jeg håber, I har lært noget om, at I kan kende forskellen og forstå betydningen. Det var det for i dag.